Jeg er Marianne. Jeg vil begynde at lave en form for madserie, hvor jeg laver mad på den måde, som jeg gør det. Og jeg laver selv mad ud for opskrifter, jeg laver mad ud for det, jeg har lyst til. Begge mine unger er flyttet hjemmefra, og de siger noget af det, de synes, der er sværest ved at være flyttet hjemmefra. Det er mors kødgryder, og det der med, at man selv skal finde på noget mad at lave. Så jeg vil lave små videoer, som der er nemme at gå til, af mad, der er nemt at lave, og som der ikke er noget fancy halløjser i, men mad, jeg godt kan lide. Og mad, jeg har lyst til. Hej! Hej! I dag skal jeg lave kartoffelporresuppe. Jeg starter med at putte en lille smule smør ned i. Her i har jeg 2 porre og en bagekartoffel. Snittet fint op. Er smøret smeltet. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor man gør det her, men det smager bare bedre, når man gør det, end når man ikke gør det. Så er der lige med 3 dl koldt vand. Og 3 dl mere. Det vil sige lidt over en halv liter. Så skal der bare låg på, og så skal det have lov til at koge, indtil kartoflerne er, hvad hedder det, kogt ud. Når vandet begynder at se lidt tåget ud, så betyder det, at kartoflen er begyndt at koge ud. Så putter jeg en grøntsagsbouillon i. Og så får det lov til at hygge sig videre. Så tror jeg, at kartoflerne er ved at være kogt ud. Ja. Yeah. Jeg kan godt lide, at der lige kommer en glat filadelfiaosti. Man kan også jævne det med noget fløde, hvis man har lyst til det. Men jeg kan godt lide smagen af lidt ost. Ikke så meget. Bare lige lidt.
skal det bare lige boble en lille smule mere, og så skal det blendes. Så er det klar til at blive blendet. Hvis man godt kan lide en lidt tykkere suppe, kan man jo jævne den lidt. Den bliver også lidt tykkere, hvis man bruger fløde eller bruger en kartoffel mere. Men jeg kan meget godt lide, at den er sådan lidt mere tynd og rigtig suppeagtig. Og så kan man jo lige smage den til, inden man hælder den over og ser, om man synes, der skal lidt salt og peber i. Men den her plejer at være perfekt til mig, sådan her. Så man kan også putte kød og melboller i, hvis man har lyst til det. Så skal man selvfølgelig bare blende den, sætte den over på komfuret igen, putte kød og melbollerne i, og bare lade det stå og ikke koge, men bare lige varme kødbollerne deroppe. Så, men ja, sådan laver jeg kartoffelporsup.